Stadig Brøndby, mens der er plads. Og der er det muligt, at Lindstrøm, og så kommer Simon Hedlund inden centralt for mål. Lindstrøm vælger at spille videre den her gang. Det er måske klogt, for Hedlund ligger den på tværs. Åh, de får det rigtig spændende, vi har ventet her den næste halve time. Lindstrøm med hjørnesparket. Den ligger ganske godt. Maxo hætter den lige i armene på. Styr på den, linjedommeren. Patrick Mortensen bliver taget ud om lidt. Og Alexander Amnitsbøl skal ind. Her foran den så Slimane. Fin bold til Jesper Lindstrøm, og det er en glimrende afslutning af den unge Brøndby-spiller. Der finder de hinanden. Slimane og den vigtige Jesper Lindstrøm. Og så står det 2-2. Ja, det er så klogt spillet af Slimane, det her. Rigtig mange andre, de vil spille den der bold bredt. Og der viser han altså hans fantastiske overblik. Prøv at se, hvordan han cutter den her. Spiller tre mand væk. Ja, Lindstrøm med en rigtig fin vending og sparker den sikkert ind. Den her bold fra Jung, der splitter det hele ad. Så vil rigtig mange spille den ud af det her. Det gør Slimane altså ikke. Og som vi snakker om, da han kunne komme ind, da han kom ind. Man kunne træne i det her. Blandt andet det her. Hermansson, der fører bolden frem. Så tager man imod her. Det er godt lavet af Jesper Lindstrøm. Genfejl afleveringer for Brøndby. Så продолжать. И дальше Грулёв был близок к тому, чтобы мяч отобрать у Карстенсена. Не получилось, и довольно опасная атака сейчас вываливается на наши ворота. Датчане от... Вы могли выиграть 28 тысяч. И снова провал нашей обороны, и снова датчане вываливаются на наши ворота. Максименко на этот раз выручает, но от ноги. Не исключено, что и тут также уже сразу после перерыва будет реакция и будут замены. Пока играем прежним составом. Карстенсен. Lindstrøm først en dårlig berøring, men får bolden i anden omgang. Ure skal lige have kontrol. Peter Bjur er fri. Ure tager den selv. Og den! Men hvis han har fået mikrofonstukket i hovedet efter 5 minutter i den her kamp, kunne det have været anderledes. Her Lindstrøm, der tager bolden godt med på tværs, hvor Ure er! Og den der kombination har vi set før. Blod, der lige skulle styr på. Han skynder sig ind, Drachmann, for at hjælpe sit OB-hold, der igen kan komme i problemer. Lindstrøm indlægget! Ure igen! Tredobbelt! Brøndby er altså i spidsen af Superligaen. Det er jo noget, man godt kan lide på Vestegnen. Ja, et boldtab, og så en stor, stor mulighed, og det er 2-0. Jesper Lindstrøm, og det er et fatalt boldtab, der fører frem til den her scoring her. Men Lindstrøm var jo altså også en af dem, som Frederiksen han pegede på, og han leverer. Ja. Hebo med... Ja, men boldtab, der på det her niveau blev straffet. På Brøndby Stadion var det Victor Torp, der startede med at spille den på tværs af banen. Her er det Hebo. Jeg tænker, hvorfor skal han den vej over til venstreben Lindstrøm? Men det var så derfor, han skulle det, kan man sige. Der er ikke så meget der. Der blev lagt pres på inden kampen. Ny dyb bold den her gang til Lindstrøm. Lindstrøm har mere held med det. Og efterårets profil i Superligaen sparker Brøndby på 2-0. Han er eksploderet i det her efterår 2020. Og vi bare må sige, at som samfundet er lukket mere og mere ned, så er ham her lukket mere og mere op for posen. Ja, du sagde efterlyst, at og savnede at se lidt til ham. Det fik du så at se her. Svigter ikke. En mulighed. Vi må også rose Radosevic. Han har i den grad fået en del skæld ud, men den her aflevering er fin. God første touch også fra... No, that's given away cheaply. Ben Slimane, the Tunisian, keeps control here, feeds it out to Lindstrøm. Here comes the cross. Ben Slimane with a shot and a goal! Nærmest ude fra hjørnesparket. Måske til at savne Højers indlæg jo for siderne. Ja, det er Lindstrøm, der lige rykker godt igennem her til baglinjen. Det er ved farligt, det der tæt på endnu en scoring fra Hedlund. Ja, det er selvtillid i sine spillere. Det er klart, når man ikke har vundet i så lang tid, så ligger der også noget psykologi bag.
Det der er ikke så godt. Spiller den direkte hen til netop Lindstrøm. Trækker over til venstre ben. Han er effektiv. Det der, han scorer. Halvanden minutter er der gået, da de forærer en bold direkte til den farligste mand på Brøndbys mandskab. Og det skal man selvfølgelig ikke. Utilgivelig brøler, som den lige bliver spillet hen i fødderne på Lindstrøm, der hermed får scoret endnu en gang. Ej, det var en skistart for Victor Torp. Tredje kamp i træk, han scorer, ja. Og Torp, som ellers selv har været meget scorende, er ham, der får den. Ja, de har vel nærmest den der, den er også svær at få igennem. Det er, han vil have presset igennem, så kan man sige. Ja, han humper stadigvæk derinde, Emil Nielsen, mens Lasse Wien forsøger at komme til. Lindstrøm. Oh, ja. Den røg i kassen, Carsten. Gjorde den det? Er du sindssyg, mand? Var den inden? Ja. Jeg synes, det så ud, som om den gik i siden af det. Nej, du ser her, slapper helt af. Jamen, jeg ser, hvad sker der? Ja. Det var meget, meget vanskelig vinkel, må man sige. Ja, tak skal du have. Det er sgu meget flot sparket ind, det må vi så er sige. Galt, mand? Det er så ikke mit livs bedste målspil. Men, men det tager vi stille og roligt. Jeg tænker, kommer du snart i gang, men det var da heller ikke til at se, om den, den tog sig bagstiverne, eller hvad den gjorde. Men Ure tager igen det rigtige løb. Hvad finder han på den her gang? Fint arbejde, Pavlovic til Brugs. De to brøndbekanter, de kommer altså blæsende hele vejen. Brugs den her gang. Spiller godt bagud. Og 1-0 i tillægstiden her til Brøndby. Og han har altså lige været nede efter at have fået skrub, men det ryster ham ikke mere. Jesper Lindstrøm ind, at han scorer endnu en gang for Brøndby i en sæson, der for hans vedkommende har været ganske enkelt formidabel. Forleden landsholdsdebut, og nu er altså også vores scorer i aften. Ej, og igen er det bare en Jesper Lindstrøm, der tager det rigtige løb. Snuser op, hvor bolden kommer. Cutback og får sat den flot ind. Kommer igen over for de her Brøndby-vingbakser. Lige præcis Mokolian, som vi også så for lidt siden, er på vej ind her. Det er Lindstrøm, der er på vej frem. Spiller videre. Pavlovic løfter den. Fandrup. Der har vi vending. Lindstrøm glimrer en aflevering, så kommer Ure afsted. Michael Ure! Kæmpe redning her. En central, men Kasper Larsen er opmærksom på tværbolden. Lindstrøm. Fyr af Lindstrøm! For pokker der et mål af Jesper Lindstrøm! En ung mand på himmelflugt. Vi sidder lige i boldens bane. Den var med kurs mod krydset fra den forlod snørrebåndene. Jesper Lindstrøm. Det er vildt. Han har scoret et fantastisk mål ud fra feltet i den her sæson mod FC København og mod AC Horsens også. Og nu den her kroner han selvfølgelig. Lindstrøm sprængfyldt af selvtillid. De kan simpelthen ikke håndtere ham. Midtjyderne Lindstrøm igen. Svær aflevering her. Kanonredning Jesper Hansen og opfølgning fra Frandrup. 48 minutter. Her igen. Lindstrøm finder plads. Bliver sat godt op. Og så sender han Pavlovic afsted igen. Pavlovic! Ure kan ikke komme over returen. Jesper Hansen. Den er ikke markeret ude. Ure spacerer forbi Evander og finder denne her glimrende aflevering. Et kanonmål af Brøndby. Og hvem andre end Jesper Lindstrøm? På Ures sublime forarbejde. Men der er en vis portion retfærdighed i, at det er manden her, der lægger den ind til 2-0. Og vi må også sige, vanvittig passivitet fra Evander i duellen med Ure. Men Zak, Ure løber fra Evander hver gang, så der er også noget symbolik i det, at vi har set så mange af de her situationer, hvor det er Evander, der skal ud på de her forsvarsaktioner. Han er en spiller, som skal flyve igennem luften. Der er helt og ikke helt samme timing og effektivitet i luften. Flad frisparksbold, den skal passere hele vejen til Radosevic, hvor er det godt!
Og Lindstrøm får den tilbage i robot. Og så er der Fritz over ved Isaksen, der kan løbe ind mod massemålet. Er han meget tydelig, hvad han vil gøre. Lindstrøm ligger i mål. 3 til Danmark, og så er der lukket og slukket. Og han holder sin perfekte statistik med at score i hver eneste U21-landskamp. Det bliver næppe ved, men nu er det holdt i kamp 1 og 2. Lindstrøm, som også var med til at starte det angreb. Ja, en af de første ting, der er lykkedes for ham med bolden. Han har været god presspiller, efter han er kommet ind. Et godt greb, en god aflevering i dybden, og så følger han op ind i feltet og sparker den ind. Det gør han i øjeblikket. Og vi sidder med venstre eller højre, Jesper Lindstrøm. Han er godt nok venstre benet i Isaksen. Han skal hele vejen ud af. Han er helt ude og rundt i hjørnefladet for at sparke på kassen her. Også det her hjørnespark. Det var ikke så godt for et øjeblik siden, der smed han ud til målspark. Nu får han chancen igen. Den her gang ligger den bedre, meget bedre for et mål! Brøndby i færdeligt bundgård. Og en ung mand, som ikke har nået kamptruppen i dag, Mads Indgaard, dem har de store forventninger til. Og har tegnet kontrakt med de to, begge 16 år. Så. Interessant til at fra starten af kampen, hvor meget Brøndby-bækken gør ud af at bygge Peter Bjur op, hver gang han laver en. Det er godt lavet. Ja, det glemmer han lavet. Et lille chip, og så en scoring. Fremragende sat ind af Jesper Lindstrøm her, som vi havde fokus på i optakten, og her, der leverer han inden på banen. Jeg ved ikke, hvad der er bedst, om det er detaljen eller den måde, han sparker bolden i mål, men det er altså højeste hylde, det her fra Lindstrøm, hvor det dog godt lavet. Og den detalje, du omtaler, det er det her lille prik til bolden, som, hvor han opfatter hurtigt, at han skal ind over bolden. Tjek op og pres på Frandrup. Der er lige væk i bonus. Går hårdt til den der, Vilcek. I duellen med Rosted. Og den der, den kommer Ure til at snuppe. Ure, kæmpe mulighed. Ikke særlig godt spillet ud der. Lige ved at skabe problemer for sig selv. Brøndby, Jung, Rosted, Mensa. Det er også godt, den der afledning bliver godt lagt til rette videre. Og der er udlændingen fremragende. Og det er den ægte Brøndby-mand, der gør det her, har været meget øjenfaldende og et fremragende tempereret skud her. Han ved lige præcis, hvor han skal den hen, og det lå i luften, at skulle der være et eller andet, så skulle det komme fra ham der jo. Ja, og det er en super, super fin afslutning. Hårdt, flat, helt ned på roden af stolpen. Men man er også nødt til at kigge på FC København i den her situation, fordi det ser ikke helt afstemt ud, men hvor er det godt sparket ind af Lindstrøm. Done to all the time. There you go. He's got hold of Will Sarm or his shirt, and he's picked on a big man there, though. He has picked on the biggest guy on the pitch. Helped on here to Bure. That's an excellent ball. It's another wonderful save, I was gonna say, but it's a goal because it's in off the post. And Bromby do get an equaliser, and they will feel they deserve that. Well, they've hung in there, haven't they? They haven't created a lot in this second half. But this ball comes in, it's a really good ball. It comes in low. It's a little toe poke. And before you know it, it's in off the post. Lindstrøm. Yeah, the man who crept onto the pitch at half time. Yeah. Has got the equal.